Hej, vi vil gerne lige kort lave en hurtig introduktion, så hurtigt som jeg nu personligt selv kan finde ud af at lave det. Jeg har for 2 år siden aflevet en travhest, og jeg ved ikke en skid om trav. Og jeg har simpelthen prøvet at søge nettet tynd og været på YouTube og kigge efter bøger og alt muligt. Og altså det er næsten så godt som umuligt sådan rigtigt at finde noget om travsport. Og specielt travsport i Danmark, fordi der er forskel på travsport i Danmark og travsport i udlandet. Og så har vi simpelthen efter et par år nu, de her 2 år, hvor vi jo ikke rigtig har kunnet finde noget, så har jeg besluttet mig for, i samarbejde med min gode veninde Rikke, der står bag kameraet, at det skal vi simpelthen have gjort noget ved. Så vi har valgt at lave denne her serie, der hedder Bagom Dansk Travsport, hvor vi gerne skal ud og besøge en masse dygtige travmennesker, altså travfolk inden for dansk travsport her, der gør noget forskelligt. Både træning af unge heste, træning af hesten hen imod Derby-drømmen, avleren, ejeren af hoppehotellet, alle de her ting. Og det håber vi, at I vil være med til at følge med i, og så simpelthen, at vi kan komme lidt nærmere ind på, hvad dansk travsport er, og få en god debat om det, og se det på både godt og skidt, og hvad man kan gøre bedre, men hvad de også bare gør mega godt i forvejen. Så vi håber, I vil følge med her i vores lille projekt bag om dansk travsport. Så har vi lige fået sat os ind i bilen. Vi skal en tur til Odense i dag over på Fyns Væddeløbsbane. Vi skal nemlig over besøge travtræner Martin Hansen, fordi han er mega dygtig til det med at træne ungheste specielt. Og det er simpelthen det første afsnit, det skal handle om. Hej Martin, og tak fordi vi måtte komme. Vil du ikke fortælle lidt om, hvem er travtræner Martin Hansen? Jo da. Jamen, jeg hedder Martin Hansen jo. Ja. Jeg er 40 år gammel. Har været selvstændig travtræner i meget snart 16 år. Ja. Mest på Fyn, men startede i Billund i sin tid. Ja. Har været en tur på Sjælland som privattræner, har været en tur i Schweiz som, hvad skal man kalde, assistenttræner til en travtræner dernede. Så det er mig. Jeg er født og opvokset på Fyn, så det er ligesom her, jeg hører hjemme. Ja. Og hvor mange år har du haft med travheste at gøre i alt? Nu har du været travtræner i 16 år. Har du arbejdet med travheste inden da? Ja. Jeg er født og opvokset på en gård, hvor min far han opdrættede travheste. Ja. Så jeg har ligesom altid været med på travbanen og har været med, når han har været med. Det var egentlig først, da jeg blev 13 år, at jeg ligesom fik interessen for det, fordi indtil da synes jeg bare, det var en pestilens at skulle hjælpe min far. Ja. Men da jeg blev 13 og skulle i familiepraktik, kom jeg i praktik med en travtræner og kom ud og køre bag en hest, der hed Osvald. Ja. Og lige siden den dag, der vidste jeg, hvad det var, at jeg skulle være. Så siden den dag har jeg brugt samtlige ferier og weekender, da jeg gik i skole, og brugte det inde ved en travtræner. Da jeg gik ud af 10. klasse, gik jeg direkte ud og blev ansat ved en travtræner. Så jeg har jo så haft med travhest at gøre, eller kørt travhest i, det må så være 27 år. Nå Martin, hvordan er det at være hest her ved dig? Altså, hvordan står de på stald, på fold, hvor meget får de at spise, alle de her sådan dagligdags ting?
Jamen, jeg har jo heste stående på travbanen i Odense. Ja. Og det er jo ikke som at have hest på landet med store græsmarker og sådan noget. Men jeg forsøger at gøre, hvad jeg kan, for at hestene de har det så godt som muligt. De står i nogle lyse bokse. De har fri adgang til hø. De har slowfeeder eller haybar, som bliver fyldt op, når det er nødvendigt, har jeg sagt. Jeg går meget op i, at de har mulighed for at få noget at spise hele tiden. Ja. De har hø i boksene hele tiden, de har hø på foldene. Det er noget, jeg går lidt op i, at man ligesom forsøger, at når de er på fold, at de har mulighed for at stå og tygge noget, at de har vand på foldene, sådan så at de ligesom har noget, de kan gå til. Så det er sådan noget, jeg går op i, at de har meget hø, og at det er ordentlig hø. Ja. Det de får, at deres foder er i god kvalitet. Det skal være god kvalitet, ja. Så kan man sige, med deres kraftfoder, der er det selvfølgelig individuelt, hvor meget de skal have. Ja. De unge skal jo ikke have lige så meget som dem, der spiser, eller dem, der starter. Ja. Så det er der også lidt forskel på. Men jeg forsøger at gøre det så godt som muligt for dem, at de får god kvalitet foder. Ja. Og hvad når du smider foder i krybben, er det et bestemt mærke, du bruger, eller er det også sådan lidt individuelt fra hest til hest? Nej, der jeg bruger foder fra Kraft. Ja. Det har jeg brugt i nogle år. Jeg har på et tidspunkt forsøgt mig noget andet foder, og det har jeg fortrudt lige siden. Ja. Så jeg er tilbage på Kraft, og jeg kommer nok ikke til at skifte fra det. De har godt foder. De har forskellige slags foder til de heste, der starter, og dem, der er unge og ligesom bare skal træne. Ja. Hvis der er nogen, der har problemer af den ene eller den anden slags, der mangler tilskud, så har de også det. Så jeg er kæmpe tilhænger af Kraft og ved, at det er i orden. Det er kvalitet. Det er kvalitet, yes. Hvor meget, nu sagde du selv det her med, at du står på travbanen, og at man jo selvfølgelig ikke har de samme foldmuligheder, og sådan, som man har ude på landet. Hvordan ser sådan, hvordan ser en uge ud for en hest? Altså, hvor meget kommer den på fold? Hvor meget træner den? Jamen, det er sådan, at mine heste, de træner 3 gange i ugen. Ja. Og de dage, de ikke træner, er de på fold. Ja. Og der er de på fold så mange timer, som det kan lade sig gøre. Ja. Det er vigtigt for mig, at når de ligesom har fri, så skal de også have fri. Ja. Og samtidig, når de træner dem, så træner de også, og skal ligesom fokusere på det. Så de træner 3 gange i ugen, og de andre 4 dage, hvor de holder fri, der er de så på fold. Ja. Går de med andre heste på fold, eller er det ene fold, eller hvordan har du heste stående på fold? Jeg har dem gående sammen. Ja. Jeg har ikke mulighed for, at de kan gå selv, eller gå 2 og 2, så de går en 4-6 stykker sammen. Det er jo klart, det er jo nemmere med de små og unge heste, der kommer fra en flok fra opdrætteren. Det er jo som regel nemt at sætte dem sammen med nogle jævnaldrende. Så det er sådan, jeg har det. De skal ikke gå selv på folden. De skal have en kammerat eller 3. De skal socialiseres. Ja. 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 Nå, Martin, nu lægger du jo jorden på. Er det det, vi kalder det, eller kalder vi det en sele? Vi kalder det en sele. En sele. Ja. Og det er jo det, de alle sammen har på. Så det er jo lidt ligesom de ser ud
alle sammen. Ja. De sidder sådan her. Og så får vi gjorden på. Og hvor meget og hvor lidt skal sådan en gjord så strammes for ligesom Jamen den skal egentlig ikke være for stram. Og vi plejer egentlig at gøre det, at vi kun spænder den inderste her, og så spænder vi den sådan, så vi lige har et hul at give af. Ja. Så vi ikke spænder helt til med det samme, fordi hun skal jo lige stå lidt, inden vi er klar til at køre. Så det er noget af det sidste, vi gør. Det er at spænde gjorden helt, for at det ikke skal stå og trykke på maven af hende. Yes. Så skal hun have rumperem på. Rumperem, yes. Det er ligesom dengang, man var ponyrytter og havde en lidt for tyk pony. Så. Og hvor meget og lidt strammer man så sådan en rumperem her? Jamen, den skal også bare sidde til. Den skal jo være med til, at selen den ikke ryger frem i nakken på hende, når vi kører. Så den er med til ligesom at stabilisere selen, så den skal jo selvfølgelig sidde til, men den skal ikke være for løs, og den skal heller ikke være for stram. Nej. Og hvad med, nu lagde du fortøj på her først. Hvor meget og hvor lidt strammer man det? Det skal i hvert fald på ingen måde være stramt, fordi så er det, at vi laver mærker på dem. Så det skal egentlig også ligesom bare være en sikkerhed for, at selen så ikke ryger tilbage. Ja. Fordi hvis den ryger tilbage, og den kommer til at sidde hen i lysken på dem, det synes de bestemt ikke er særlig sjovt. Så det er også ligesom bare for at holde selen på plads, at hun har den på. Yes, så det er selve selen, de primært trækker i, og så er fortøjet... Ja, så har vi jo fortøjet her. Hvis nu hun skulle træne tungt eller noget, og ligesom skulle trække rigtigt, så havde man jo et fortøj på, som ligesom var beregnet til at sidde tættere, sådan så hun ligesom trak med hele kroppen, hvis man kan sige det sådan. Men nu her med de små, som vi træner, der er det ligesom bare selen, at de trækker med. Yes. Og ved du cirka, hvor meget sådan en vogn, den ligger af pres på de her heste? Ikke sådan rent kilomæssigt, men vi kører jo ikke i tunge vogne. Nej. Det er jo små heste, det er jo unge heste, der vokser og alt sådan noget her. Så de må ikke træne for tungt, hverken underlaget eller med vognene. Nej. Så vi har selvfølgelig, det er en vogn, der er lavet af jern, og det lyder tungt, men den er faktisk ikke ret tung, for den er selvfølgelig designet efter, at den skal være nem for hesten at trække. Ja. Så det er den. Også selvom at jeg sætter op i den, så er det ikke, fordi det er det helt store tryk, der er på hesten. Vi pauser lige kort for Martin. Jeg har nemlig prøvet at smide mit eget udstyr på vægten derhjemme. Det vejer samlet 5,5 kilo. Og så har jeg været i gang med at kigge på en formel, der har kunne udregne det horisontale pres, det ligger på en hest og trække sig en sulky, som i gennemsnit er 1-3 kilo. I kan læse mere om udregningen i beskrivelsen. Hvor gammel er hende her? Hun er et år. Et år gammel? Ja. Yes. Og hvor meget og hvor lidt har hun trænet? Hun var inde i børnehave, hvis man kan sige det sådan, i april måned. For ligesom at lære tingene. Lære at have sele på. Og til sidst at lære at trække en vogn. Det var på ingen måde for træningens skyld. Hun skulle ligesom bare ind og lære. Ja. Da hun havde haft vognen på en 5-10 gange, så gik hun på sommerferie. Og har så gået på sommerferie hele sommeren, og så lige kommet ind for et par dage siden. Ja. Og nu er hun jo så klar til at begynde at træne lidt mere seriøst end første gang hun var inde. Ja. Og hvor meget træner man så? Når man arbejder med de her unge heste, som jo ikke er så gamle, hvor meget træner de så? De træner 3 gange i ugen. Ja. Her til at starte med, ved jeg jo, at hun er ikke i særlig god form, hvis man kan kalde det det. Hun har holdt ferie, så jeg starter jo stille og roligt op, og vil jo hellere træne lidt for lidt, end lidt for meget. Fordi de skal jo synes, det er sjovt. Det er jo ikke så seriøst med dem endnu, at det sådan, at træningen, der er det vigtigste. Det vigtigste er jo det her med, at hun kommer i gang, får den her rutine med, at vi skal træne, hvad man skal. Og det skal være en god oplevelse for hende. Så det er vigtigere, end hvor lidt vi træner her i starten. Ja. Er du ved at være utålmodig? Alle de spørgsmål, var. Så jeg, du puttede dutter i ørerne på hende, Martin. Ja.
Hvorfor bruger I det inden for trav? Det bruger vi for ligesom at dæmpe dem og gøre, så de ikke bliver forskrækket over forskellige lyde, for eksempel. Vi træner på en travbane her. Der ligger og kører diverse maskiner rundt, som præparerer banerne. Der er andre heste, der er galopheste, der er en vej lige ved siden af banen her og sådan. Så det har jeg som filosofi, at de har alle sammen været i ørene. Ja. Og det er simpelthen for, at de skal ikke kunne blive forskrækket over pludselige lyde. Nej. Som der lige pludselig kan komme, når vi kører. Yes. Se, og nu har jeg jo lært, at her i travsport, der hedder det ikke en transe, der hedder det et hovedlag. Ja. Så. Og du har et bid på med de her stænger. Ja. Hvad fungerer de for? Jamen det er jo for, at når jeg skal styre hende, hun er jo ikke så rutineret igen. Så for at jeg ikke sidder og risikerer at tage bidet igennem munden på hende, så er der parerstænger på, sådan som ligesom gør, at bidet det ligesom bliver, hvor det skal. Ja. Og på den måde er hun... det bliver stabiliseret lidt bedre. Så har hun nemmere ved at ligesom reagere på mine signaler. Og så har hun nogle klapper for øjnene. Ja, det er jo sådan, jeg starter med mine, at jeg vil jo gerne have, at hestene, de gør, hvad jeg vil have dem til. De er unge, det er nyt, meget af det, der er her. Så jeg vil gerne have, at de kan fokusere på det, de skal. Ja. Og ikke render og kigger på en hest, der løber på den anden bane, eller en traktor, der ligger og kører. Jeg vil gerne have, at de er fokuseret på det, de skal i de her minutter, hvor vi ligger og kører. Ja, så det er egentlig for at skabe fokus. Ja, og jo ældre de bliver, jo mere rutineret de bliver, så piller vi dem også af. Ja. Men her i starten har de dem på. Yes. Så kan jeg jo se med, jeg ved ikke om man kalder det et næsebånd, ligesom man gør i rideverdenen her, men den har du ikke spændt særlig stramt jo faktisk. Nej, den er jo ikke til for ret meget andet, end den ligesom skal være med til at holde hele hovedlaget på plads. Ja. Så den skal på ingen måde være stram. Nej, den sidder godt løs. Ja. Og så har du været så flink, fordi vi har jo spurgt på forhånd til den her check, om du vil prøve at vise os en check, og det er fordi vi kan ligesom fornemme, at det er noget af det, folk har nogle kraftige holdninger til. Ja. Så hvad er en check, og hvad bruger man den til? Hvorfor har man den på? Den her check, som hun har på, den sætter egentlig bare i bid, og det er egentlig fordi, at det er et baby-hovedlag. Og det er fordi, checken den går jo så fra bid. De kunne også have haft et bid mere i munden, eller en kindstrop, som ligesom går ned under kæben her. Og så sætter vi den jo så fast i selen. Ja. Og det er ligesom med til at holde deres hoved i den rigtige vinkel, når de går løb. Ja. Men sådan en som hende her, hvis hun skulle have en check på, så skulle hun have en ganske løs check på, fordi den skal egentlig kun være med til, at hun ikke tager hovedet ned, og på den måde nemmere kan sparke bagud, hvis hun skulle kunne finde på det. Så hende og hun vil bare have sådan en løs check på, der egentlig ikke rigtig havde nogen funktion, andet end var en sikkerhed for mig, hvis det var, at hun skulle begynde at lave ballade. Ja. Så det er egentlig sådan det, som en check den er, og så sætter vi den jo på her. Ja. Så det er jo sådan det, der er. Og hvad tænker du selv i forhold til det her med, fordi jeg ved, at der er jo nogen, der sådan, det de synes, der er det forkerte i en check, det er det her med at fiksere hovedet på hesten. Altså de synes, det er forkert at fiksere hovedet på hesten. Hvorfor er det, at det er en fordel i løb, at man ligesom giver dem checken på? Altså er det fordi, man kan hjælpe dem i en eller anden forstand? Eller? Det er jo fordi i løb, der skal de jo ud og præstere. Og nogen vil gerne tage hovedet længere ned, end hvad de har balance til at løbe, når de skal løbe stærkt. Ja. Så på den måde er det med til at ligesom holde hovedet i den rigtige vinkel.
Man vil jo gerne have, at de kan løbe med hovedet så langt ned som muligt, fordi det er sundere for dem, og det giver dem en bedre gang. Det vil sige, at de kommer længere fremad for hver skridt, de tager. Ja. Hvis du tager og sætter en kort check på, som ligesom gør, at de får hovedet rigtig højt op, som nok er det, man gjorde i gamle dage, som nok er det, fordommen ligger på i dag, så tager du skridtet fra dem. Det vil sige, at de kommer ikke så langt fremad med deres ben. Det vil sige, at de løber ikke så stærkt, som hvis de havde hovedet længere nede. Nej. Så det der med at have en høj check på, det vil sige, det er der ikke nogen, der vil. Det hører fortiden til. Jamen, det gør det. Førhen i gamle dage havde hestene ikke så let ved det, som de har nu. Så der var det måske nødvendigt, for at de kunne køre dem fejlfrit. Ja. Og at hestene ikke galopperede. Men nu til dags er hestene så veltravende, at man ser flere og flere, der slet ikke har tjek på i løb, som kan gå uden. Og i træning er det også, for mit vedkommende i hvert fald, udelukkende de første par gange for sikkerhed for mig og for hesten også. Ja. Og efterfølgende er det kun, når de skal gå nogle arbejder, hvor de ligesom skal ud og hvad skal man sige, skal testes, skal præstere, og lidt ligesom det var løb. Ja. Er du ved at blive tålmodig? Du er også bare en baby, ikke? Jamen, jeg tænker næsten, at vi jo faktisk har fået dækket det meste af udstyret lige nu og her. Ja. Er der noget sådan, hvad kan man sige, er der et præference-setup, du har, når du starter en unghest, eller er det sådan lidt føling efter, hvad for en unghest man lige starter og har inde? Jamen, det er jo svært, for det er jo et forskellige individer alle sammen, og der kan jo ske rigtig meget fra, vi begynder med dem nu her, til vi står i foråret. Ja. De kan være vokset rigtig meget, der kan være nogen, der slet ikke vokser, så det er ikke noget med, man kan sige, fordi den er lille nu, så kan den ikke blive lige så god som en, der er en halv gang større på nuværende tidspunkt. For der sker rigtig meget med dem hen over vinteren. Og det er jo også noget af det, som er vigtigt for sådan en som mig, der har mange unge heste, det der med at kunne se og kunne læse hestene, når de kommer ind i deres vækstperioder. Ja. At man ligesom skruer lidt ned for træningen der. Og det ser jeg hver vinter, at der er heste, som må springe træningen over. Der er heste, vi kører ud med, som vi kører ind med igen, fordi at de simpelthen er i vækst, og det kan vi mærke, når vi kører dem. Ja. Og så skal de ind, fordi vi får ikke noget ud af at lægge og køre med en hest, der vokser, og den får slet ikke noget af det. Så der kører vi ind med dem og ligesom giver dem fri, og så prøver vi igen en uges tid senere, og normalvis så er de så klar til at træne igen der. Ja.
så står vi foran din træningstavle her, Martin. Hvor mange heste er det, du har inde i træning? Jamen lige pt. Så er der 30. 30? Der er kommet mange ind her på det sidste, så der er godt fyldt op. Ja. Hvad er det, vi kan se her på træningstavlen? Hvad er det, den illustrerer? Jamen, for det første så kan vi se dato for, hvornår hestene de er vaccineret. Den er meget rar at vide for os, så vi kan holde styr på det. Så er det selvfølgelig hestenes navne, som står her. Ja. Hvis man lægger mærke til det, så er der rigtig mange, der starter med N. Det er dem, der er et år gammel. Vi kører med, at de skal gå efter alfabetet. Ja. Så alle dem, der starter med N, de er 1 år. Dem, der starter med M, de er 2 år, osv. Ja. Så på den måde kan vi se, hvor gamle de er. Så har vi dato heroppe, og hvad hesten de så har lavet de forskellige datoer. Ja. Og så er der flueben nogle af stederne, eller i hvert fald sådan nogle små... Ja, det er jo fordi, nu kan vi tage et eksempel på Next Princess. Ja. Hun skulle træne i dag, og det har hun så gjort. Når hun så er trænet, så giver vi det et flueben, fordi så ved vi, at hun er trænet. Ja. Og så ved vi til senere, når hun er tør, og så skal hun ordnes, og så ved vi, at hun mangler at blive ordnet. Og hvad vil det sige at blive ordnet? Det vil sige, at hun kommer på staldgangen, bliver strilet, bliver gået igennem, om hun har nogle sår eller skrammer, som skal smøres. Ligesom for at være sikker på, at hun har taget sin træning godt. Til vinter får de skiftet dækner, så de står med deres rigtige dækner på og sådan noget. Og når så man er færdig med hende, så går man ned, og så kan vi gøre sådan der, og så ved vi, så er hun færdig for i dag. Så er der styr på alle hestene. Hvad vil du sige til folk, Martin, som gerne vil ind i travsporten? Fordi det er jo ikke ligesom at gå til ridning. Man kan ikke lige gå ned på en lokal rideskole. Så hvad vil dit bedste råd være, for at man ligesom kan begynde til trav, hvis man nu godt kunne tænke sig det? Jamen, det kan man egentlig godt, hvis man er barn. Ja. Så har vi jo ponyskoler på travbanerne, hvor man ligesom kan komme og få en prøveteam og være med der. Ja. Så man kan i princippet godt gå til pony, hvis man er barn. Mm-hmm. Hvis man er ældre, eller hvis man er voksen, så er det straks værre. Ja. Vi ville jo gerne have, at der ligesom var lidt det samme tilbud til de voksne, som også er nybegyndere, som der er til børnene, men det kan ikke rigtig lade sig gøre på nuværende tidspunkt på grund af økonomi og sådan. Så hvis man vil ind i travsporten og er voksen, så er det ligesom at tage kontakt til en travtræner og ligesom den vej ind. Komme ind i en stald, komme ind og være med for oplevelsen med at være med i miljøet, i træningen. Se om det er noget. Det er jo ikke for sjov, når vi ligger og kører. Det er jo levende dyr. Det er mange kræfter, der ligger bag, så man kan ikke bare komme ind og få lov til at køre. Man skal ligesom vise interessen for det og vise, at man har lidt forståelse for, at det ikke er en bil, vi kører ud med. Ja. Det er et levende dyr, der kan blive bange for alverdens ting. Den kan lige pludselig tage i mere, end den gjorde for et par sekunder siden. Så det er klart, det er svært at komme i gang, fordi man ikke har samme muligheder som voksen, som for børnene, der ligesom kan komme ind og prøve det med ponyerne. Men det er den vej, man skal ind til en travtræner, og sådan den vej ligesom komme i kontakt med det og prøve det. Ja, og tænker du så, hvis nu jeg en eller anden dag tænker, nu skal jeg begynde til trav, og jeg dukker op på, lad os bare sige, Aarhus Travbane, og går ind til en tilfældig travtræner. Tænker du så, at der er den her åbenhed omkring, at man er velkommen, altså at folk egentlig gerne vil have en med ind i sporten? Absolut. Vi ved jo alle sammen, at vi er en lille sport, og vi vil gerne have mange flere til at synes, at vores sport den er fantastisk. Så jeg er ret overbevist om, at de fleste travtrænere vil tage rigtig godt imod det. Det er klart, at på en løbsdag er man på arbejde, og man skal ud og køre løb, og man er stresset, så måske det ikke lige er det bedste tidspunkt midt på en løbsdag at tage kontakt til nogen. Men som udgangspunkt, der er jeg ret sikker på, at de fleste de vil helt klart tage imod med åbne arme, fordi vi kæmper ligesom for den samme sag her med at få vores sport til at overleve og blive endnu større, fordi det er en god sport, vi har.
Nå Martin, her til slut, så kunne vi jo godt tænke os at spørge dig om, hvad dit bedste råd det er i forhold til unghestetræning, fordi du jo gør rigtig meget i unghestetræning. Jamen det er jo det her med, at man skal læse hesten, man skal lytte til dem, ligesom fornemme, når man, hvad er det for en hest, man har med at gøre. Er det en hest, der tåler at træne, eller skal den have fri? Det er jo meget vigtigt med de unge heste her, at man ikke træner for meget eller for hårdt, men at man træner rigtigt. Ja. Det er jo så mit bedste råd, at man skal lytte til de signaler, hestene de giver, og så reagere på dem.